Coaching handler om at lytte aktivt. De fleste af os tænker, at det gør vi, men vi hører faktisk ikke i virkeligheden, hvad det menneske eller det team, vi taler til, som deler noget med os tilbage, siger. Fordi vi lytter igennem et filter af hæmmende overbevisninger og gamle historier, og dermed ikke hører, hvad de siger. Research viser igen og igen, at det er utroligt svært at faktisk lytte i virkeligheden, og dermed modtage, hvad modparten siger, kontra at bare være i gang med at tænke over, hvad vi selv skal sige. For en stor del af din træning som coach, og jeg skal nok give dig nogle tips allerede i det her forløb, er at kunne lytte aktivt, og ikke kun kunne lytte gennem dit eget filter. Som coach skal du også kunne motivere til øget præstation, det siger sig selv. Det er grundstenen i coaching, det kommer fra sportens verden. Det er at kunne stille spørgsmål, og virkelig kunne mærke ind i, jamen, hvad er det her menneskes hvorfor? Hvad er deres grundmotivation? Hvordan afklarer du den ved hjælp af spørgsmål? Og hvordan motiverer du så det menneske eller det team, du står overfor, på en måde, som er integritet med dem? Og det er noget, du skal kunne som coach. Og så er coaching også at fokusere mere på nuet og fremtiden kontra fortiden. Det betyder ikke, at coaching ikke henter viden i fortiden, fordi det er jo ikke sådan, at du kommer ind ad døren til en coach, og så er coachen bare sådan fortiden forbudt her. Fordi selvfølgelig taler en coach med dig om de hæmmende overbevisninger og historier, du har med dig op i din nutid. Men det er ikke der fokus er, og en coach er ikke trænet i at hele, trænet i at hele traumer, som en terapeut for eksempel kan være. Men en coach er trænet i at høre, hvad du har taget med dig op i din nutid, og hele det i nutiden, og ændre det, så du ikke tager det med dig i din fremtid. Så vi arbejder altså 80% i nutid og fremtid, og 20% i fortid i en coaching session. Og så er det også at få klienten til at handle på sin drømme, og handle på at lægge sin hæmmende mønstre i fortiden, og ikke tage dem med sig. Og måske nogle gange, cirka halvdelen af tiden faktisk, acceptere hæmmende mønstre, så at klienten kan ændre sin relation til mønstret. Så coaching er altså 50% handling, og 50% accept. Coaching er også baseret på empati og gensidig tillid og god kommunikation. Og det er det, du lærer som god coach, er at fundere dig selv i sådan et stærkt, stå på et stærkt fundament af at have en lige, empatisk, nærværende samtale med dem, du coacher. Det kan være svært nok i sig selv, men du kan lære det. Det er også en motiverende samtale, det vil sige, du forlader en coach med lyst til at handle på det, jeg har fokus på, snarere end alt muligt andet, der du kunne forlade en coach. Altså, du går ikke derfra og har fået mindre lyst til din drømme, så det er i hvert fald ikke en god coach, du har været hos. Du går derfra med en plan, med indsigt i dine forhindrende mønstre, og lyst til at handle på det, der er vigtigt for dig. Og så er det baseret på tanken om, at det er coachen, der stiller spørgsmålene, og klienten, der handler. Det vil sige, coaching foregår egentlig imellem to coaching sessioner. Hvis du har en coaching session her, hvor du taler med din klient, du afklarer med dem, du finder ud af, hvad de vil og hvad de ikke vil. Du laver en plan sammen med dem, de committer sig, og så går de ud og gør det. Og så er det jo faktisk resultatet, lidt ligesom hvis du var en personlig træner. Altså, du bliver jo heller ikke fit, mens du taler med din personlige træner. Det gør du, hvis du bliver ved med at gøre, hvad de siger, indtil næste gang I mødes, måske 14 dage senere, 3 uger senere, eller hvad du nu vælger. Og så er det så her, at du så coacher igen. Så coaching, kan man sige, manifesteres, og resultaterne sker imellem coachingen. Og så er det sådan ligesom en følelse af at komme tilbage til en klog mentor, ven, coach, som giver dig, så er selvfølgelig ikke en ven, så en coach forstår dig ikke altid på samme måde, som en ven gør, fordi det er deres job ikke at forstå dig. Det er deres job ikke at træde ind i dine hæmmende mønstre. Men alligevel er det en venlig tilstedeværelse, som ved hjælp af skarpe, dybe spørgsmål for dig videre, og virkelig finde ud af, hvad er det, du vil? Hvem er det, du er? Hvor er du på vej hen? Hvad er det, der stopper dig? Hvad er dit næste skridt? Hvordan bryder du din egen glas, dit eget glasloft? Hvordan træder du ind i din egen powercirkel? Hvordan viser du os andre, hvem du er? Hvordan finder du selvværd og selvtilliden til at skridt for skridt skabe de mål, der er vigtige for dig? Det er det, coaching handler om.